Når vands kredsløb skal forklares, må vi starte et sted i kredsløbet. Lad os starte på jorden. Her finder vi vand i havene, søerne og vandløb, men også i jorden og i træer og planter er der vand. Noget af det vand fordamper, fordi at solen varmer det op. Det gælder vandet i havene, søerne og vandløb. Vandet i planterne fordamper, når planterne vokser og afgiver vand via deres blade. Vandet, der er fordampet, kalder vi for vanddamp, og det stiger opad. Når vanddampen stiger op, hvor luften er koldere, fortættes den og danner skyer. Skyerne indeholder en masse små vanddråber, som på et tidspunkt bliver så store, eller at de bliver regndråber. Der falder ned i søerne eller på jorden, hvor den siver ned, og planter og træer kan bruge den igen. Og så er vi tilbage, hvor vi startede.